Hej og velkommen til Svendborg Silverrotter. Men jeg kan se på din bluse. Det er jo ikke første gang, du er her. Det er fjerde gang. Er det fjerde gang? Ja. Og i dag, undskyld, det er faktisk femte. Så jeg har fire af de her trøjer. Og så lige i dag har jeg 14 trøjen på, fordi 14 det var det år, hvor der var sværest at gennemføre, fordi der havde vi ikke så meget vind. Men mit knep det er, at jeg sætter sådan en nedtæller på mit ur, og så går jeg op og kigger mig godt for. Og hvis jeg ligger helt stille for eksempel, og der ikke er nogen lang afstand, så tør jeg faktisk godt lige sove lidt, og så vækker uret mig. Så på den her tur, hvor det var svært at gennemføre, der lå jeg inde i sådan helt sikker farvand, hvor der nok slet ikke komme nogen i lang tid. Så det her det gentog sig mange gange. Jeg fik faktisk hvilt og helt det godt, men jeg havde lavet alle sejlene blive op. Og så sker der faktisk det, at mine alarmer de tænder sig, og fordi nu bevæger jeg mig, og jeg går op på en frisk og frejde. Nu skal jeg jo sejle videre, og så går jeg op på GPS'en og konstaterer, for det er stadig guld og mørkt og tåget, at jeg faktisk sejlede baglæns. Hvad fanden kom så? Prøv ligesom at vågne nu op. Kom nu i gang. Men det hjælper jo så ikke. Den blev ved med at sejle baglæns. Og så til sidst, hånden ned i lommen og op med lygten. Og for helvede, jeg jo stadigvæk spileren op. Og nu var der modvind. Så det var meget med at se at få den der spiler ned i en fart. Og så gad den godt og sejle fremad igen. Og så da det blev lyst, så kunne jeg faktisk høre rassellyden omkring, når man kom lidt fremad på banen. At der var andre, der havde ligget og hvilt, og så hivede de kæder op og kom videre. Så vi var faktisk nogle stykker, der fulgtes der til sidst. Der. Og min kones eksmand, han ved jeg, han var den allersidste, der kom ind inden spærretid. Han blev nok nummer 42, så det var kun 42 ud af 170, der gennemførte der i 14. Og hvad er det for en båd, du sejler i? Sejler i en Lofe 43 DS. Det er ikke nogen kapsejladsbåd, men alligevel er undervognsskroget sådan en rimelig tjekke til i hvert fald let luft. Men sidste år, der var jo heller ikke nogen vind. Det var jo så også min vind, om du vil. Fordi jeg tør sætte den der store spiler på 1.500 gram, og så har en Colt Zero på 90. Så jeg kan godt komme frem, når der næsten ikke er noget vind. Det bliver lidt anderledes i år, siger jeg. Ja, men nu har jeg fået et nyt storsejl, som er bumstærkt. Og så er jeg faktisk på vej over og overvejer at sætte en mindre forsejl på. Men jeg tror ikke, vi bliver startet i det her helt vilde vejrudsigt. Jeg foreslår, at man udsætter starten til lørdag morgen, hvor det ser meget mere fornuftigt ud. Så det krydser vi lige fingre for, at det bliver sådan. Det gør vi også. Held og lykke, og tak.